man kan se at Faust på en måde for Goethe som skrev det, var en, en slags dagbog som han skrev i kunstnerisk form. Fordi han startet jo når han var ung, og han endte jo først lige før han døde. Så det er en meget lang periode som han arbejder med det her stof. Men jeg tror den her brydekampen med med eksistensen. Hvad går livet ud på? Findes Gud, findes han ikke, og så videre. Det, det, er på en måde, det er jo ikke et spørgsmål, vi kan blive færdige med. Vi vil jo heller ikke have, have spillet det, hvis det ikke faktisk er noget, så er relevant for alle mennesker og i dag. Altså, hvad er det, vi kæmper med? Vi vil være som guder, men det kan vi alligevel ikke. Vi, vi lander på jorden hele tiden. Men vi prøver. Vi prøver at flyve.